Simpelthen. Det her er billedet af barndomshjemmet, som det eksisterer som øh, museum i dag. Der er så i øvrigt det, øh, den lille historie til huset her, at den eneste grund til, at det måske eksisterer, det var, at det skulle rives ned, og øh, i det, det lå præcis der, hvor at Odense Amt i 1950 havde besluttet sig for at rette et vejforløb ud. Der syd for Nørre Lønnes, øh, huset ligger faktisk mellem Nørre lønse og Nørre Søby, hvis nogen er kendte på de kanter, øh, så, så det er det vejen fra Odense til Forborg. Og der, der, der lå det simpelthen lige der, hvor at de havde forestillet sig, at, øh, og det var jo bare et gammelt hus, og det, kunne bare, det var blevet købt med henblik på at rives ned. Og så var det så var en, en kreds af, af mennesker, både øh, i, i, i Odense og nationalt, som tænkte, nej, det kunne man da ikke, det var jo, det var jo Karl Nielsen's øh, barndomshjem. Det, der. det var sådan, det havde status omtrent ligesom hos Andersens øh, hus i, i Odense. Så, øh, så de, de fik lov til, hvis de selv finansierede det, at øh, overtage huset og så øh, pille det fra hinanden og flytte det 25 meter. Så det ligger faktisk ikke der, hvor det ligger i dag. Der ligger det ikke der, hvor det lå, da Karl Nielsen var, øh, var, var barn i det. Men det ligger så, altså i og med, at man flytter vejen, ikke? og flytter huset efter det, så ligger det stadig ved vejen jo. Så øh, det, ligger, øh, det ligger nu meget, meget smukt, øh, må man sige. Men i og med, at det med musikken ikke var et, et, øh, et, øh, hvad kan man sige, et dannelsesmæssigt anliggende, men simpelthen rent og skært øh, praktisk håndværksmæssigt anliggende, så, øh, Øh, så var det sådan, at da Karl bliver blev konfirmeret i marts øh, 1879, der, øh, der er der jo ikke tale om, at det, sådan, at det, det der med musikken ligesom er noget, sådan, der, der kan danne der øh, grundlag for en levevej eller en uddannelse eller, eller noget som helst. Så han stod jo for, ligesom alle andre børn øh, i den alder, at få en eller anden form for tjenesteplads. Og det der skete for Karl det var, at han fik en plads hos en købmand i øh, Ellinge, som, <coughs> som ligger det ved jeg, 15 km øst for for, øh, for noget lønnelse over i, i, i han Nyborg. Og øh, ej, der er måske 25. Øh. Men, øh, øh, og der fik han simpelthen en læreplads hos købmanden. Øh, og øh, så jeg plejer at sige det på den måde, at, at øh, som regel, man, man må jo helst ikke sådan sig over andres ulykke, øh, men øh, der sker så hverken værre hver bedre det, end at, at øh, købmanden går for lidt, allerede efter et par måneder, at Carlisen har været der. Og det var jo altså rigtig godt, ikke? fordi ellers så kan han ligesom altså faktisk blive en købmand øh, og ikke komponist. Øh, og så han, han mister sin plads og kommer så hjem til når nødlønnelse til barndom, siger man, det, det smukke hus, som vi så før. Og øh, der har hans far, ifølge overleveringen, øh, fået øh, nys om, at de står og mangler en hornblæser øh, i øh, 16. Bataljonsorkester i øh, Odense. Og, øh, Karl Nielsen har altså enten været meget talentfuld, altså hurtigt til at lære at spille, noget, spille en trompet eller signalhornet der, øh, fordi han får pladsen. Han konkurrerer sig ind foran der var Der var en ansøger mere, øh, og Karl Nielsen ligesom konkurrerer sig ind foran ham, og så som 14-årig, så bliver han altså øh, regimentsmusiker i, øh, i Odense. Og der har vi så det der nærmest ikoniske billede af ham, hvor han står med signalhornet i sin højre hånd, og øh, alt basunen i, øh, i sin venstre. Signalhornet var til at spille... Øh, og og træde på på rådhuspladsen i, i Odense og, og alt basunen det var det instrument han spillede når når han spillede i orkestret. Ehm blev selvfølgelig også brugt under øvelser. Der der kan jeg ligesom fortælle fortæller selv om at at han, øhm, han, han var med på øvelse. Han heldigvis øhm, oplevede han jo ikke at være med i, i kamp, egentlig kamphandlinger. Øhm, men ehm der berørte ham så til at og blæse regiment til højre. Øh, og det, det, er der så et bestemt signal for. Eller signal, øh, for. Øh, men øh, den øh, unge Karl kunne simpelthen kunne ikke lige komme i tanke om, hvordan den var. Og så hævde øh, han, så, han gik altid med sådan en lille spillebog i, øh, i, i så hævde han den op og, og ville så finde den der. Øh, der var ikke så mange at vælge imellem, så det, det kunne gå også relativt hurtigt. Men det går til er alligevel lidt for langsomt, for det i hvert fald så når løgnanten og kommandere regiment hurtigt til højre. Øh, så måtte han så finde et lidt andet signal i, i den der. Så det var øh, det, det signalhornet blev, blev brugt til. Og Carlinsen har på en eller anden måde have holdt af det der signalhorn, fordi i hvert fald, så er det sådan, at på en eller anden måde, så får han listet signalhornet med ud efter, efter endt øh, uh, tjeneste, da han efter fire år forlader regimentsmusikken, og, og det hænger på museet. Øhm, og Carlinsen har ikke andet end, og det findes på forskellige fotos også, fra Carlinsens lejlighed og sådan. Så der er ikke nogen, nogen tvivl om, at, at det var faktisk det instrument han havde. Og det har jeg undret undrer mig en lille smule over, hvordan, hvordan fik han lov til at beholde det, øh, når han nu øh, forlod øh, orkestret. Men øh, men det gjorde han. Og øh, der sker noget andet imens i hvad skal man sige, hans musikalske liv, fordi øh, i øh, på hjemmeagen øh, og, og det er det er faktisk meget centralt for for Kandelsens øh, musikalske øh, vision eller hvad kan man sige, de idéer, han har om, hvad musik kan bruges til. Fordi nu kendte han altså musik som noget absolut funktionelt. Det var noget, man kunne danse til, og det var noget, som man kunne bruge i, øh, i militær sammenhæng, ikke som signaler og sådan Så det, det der med det funktionelle, det var, det var, det var ganske øh, centralt. Øh, men allerede mens han er sådan en, en, en stor dreng og bor hjemme, der danner hans far øh, sammen med nogle andre spillemænd fra egen, og nogle skolelærere og sådan, der danner de et lille orkester som de kalder for Braga, hvis øh, intention var, at, at, det var musik, sådan der, det var et, et ensemble, som kunne spille sådan den lidt finere musik. og med finere, der var det altså sådan, der var det sådan, det kunne være sådan en lille Haydn-symfoni, øh, øh, men ellers så var det sådan datidens øh, som Onslow og øh, Marchen og hvad de nu hed, øh, hvis man siger, en, en stribe sådan ret udbredte komponister, som vi ikke som vi ikke kender så godt øh, længere. Og der sidder Niels Maler, han sidder yderst til til højre deroppe med igen med kornetten i hånden. Og, og foran ham, der sidder der en lille Det er den det er den øh, den blinde Anders, som Nielsen også omtaler i øh, min fynske barndom og som var en af Nils Niels Malers nærmeste spillemandskolleger. Øh, spillemands øh, kolleger. Og så står der en lille dreng, øh, eller lille lille er han måske ikke, men er i hvert fald en dreng og står aller bagerst lige næsten midt i billedet med en øh, med en cello. Og det er sådan en Albert. Det var faktisk ham der tegnede billedet af barndomshjemmet. Det var også en af dem der immigrerede. Øh, men han øh, han kunne tegne og øh, han blev senere fotograf også. Øh, han fik lov til at være med i orkester, men Carnissen han fik ikke. Øh, ifølge Carnissens egne øh, fortællinger så øh, fik han lov til lige at spille en, en triangel en gang imellem sådan. Men øh, men så at spille med orkester, det øh, det lykkedes ham ikke. Men, men det, der var den, den store forskel, det var, at i modsætning til øh, spillemandsmusikken og militærmusikken, så var det her, så var det lyttemusik. Det var ikke funktionel musik. Altså, ideen var, at man skulle sætte sig ned og lytte til det her. Og øh, på den måde, der fik en ligesom meget tillid, sådan en respekt for det der med, at der var, altså, der var musik, øh, som kunne noget forskelligt. Det funktionelle på den ene side, men så, hvad skal man sige, det, det mere øh, kunstnerisk orienteret, oplevelsesorienteret på, øh, på den anden side. Og det kom øh, med, det kom med øh, Ensemble Braga her. Og det betød så også, jo, at, at han ligesom fik, fik øh, mod og lyst til at og, øh, og, og, hvad skal man sige, øh, arbejde sig mere ind i den type musik her. Og der vidste han jo godt, at det, det krævede, at man øh, uddannede sig yderligere. Så selvom han fik instrumentalundervisning. Vi militerede, altså, øh, vi militæret, Der var det sådan, der var, det var både almindelig skolefag han havde der, men det var også øh, altså instrumentundervisning i alt basun, som, som lærer og, og også lærte noget musikteori øh, og så videre. Men øh, men derudover så øh, så gik øh, så modtog øh, violinundervisning øh, og øh, klaverundervisning også. Og han købte sig et klaver, øh, som øh, hvordan var det nu det var. 20 kroner i udbetaling og så en krone om om ugen øh, i, i yderligere 30 øh, 30 øh, uger, så det var sådan den det var den måde han fik det øh, etableret på og det fik han altså lige bragt ind i sit lille hummer i øh, i Odense hvor han hvor han boede, så han var hvad skal man sige øh, musikermæssigt ambitiøs øhm, og han begyndte også at komponere og der findes faktisk fra den, her, øh, fra den her tid i Odense, der findes der nogle, nogle kompositioner øh, bevaret fra Karl Lissens hånd. Og det de findes også indspillet og øh, sådan øh, men altså det er, øh, det er jo pastiche. Altså det er jo det er jo sådan noget han har hørt delvis i i, i orkestret her, og hørt nogle andre spil ind i, øh, i Odense og så laver han noget tilsvarende. Altså hans bedste arbejde, det er sådan en klavertrio for klaver, øh, violin og cello men det er ikke hvad skal man sige, noget, noget sådan egentlig, øh, altså, det, det er ikke koncertmusik på, øh, på den måde. Det er ikke noget, som ligesom afslører sådan et, et særligt talent, men det afslører en ung mand, som arbejder stenhårdt og seriøst med øh, musik som fag. Øh, så, så han har arbejdet øh, intenst. Øh, og da, da er gået fire år, så er det jo, at han, han beslutter sig for at søge på konservatoriet i, i, i København. Uh, og selvom, uh, selvom, og det er også noget, vi sådan, man skal, man skal, der skal arbejdes lidt mere med sådan rent fagligt i, i relation til, til Karl Nielsen, uh, fordi um, man kunne ikke studere komposition på uh, Musikkonservatoriet i København. Uh, hvis man kom på konservatoriet, så var det for at lære et instrument, og, det, uh, og han søgte ind med violin. Og, uh, og han naturligvis uh, øvede sig uh, voldsomt til, til optagelsesprøven og, og sådan, uh, men alligevel så tager han, fordi han har fået en introduktionsskrivelse til øh, direktør, Niels v. Gade. Og den har han fået fra, øh, fra Claus Bernsen, som øh, havde været friskolelærer i nabobyen til øh, når Nørre nemlig øh, hvor det, Hørby, Hørby, øh, Højby. Højby hedder det jo. Højby, øh, som ligger lige umiddelbart syd for, øh, for, for, Odense. Højby øh, Friskole, og kendte familien, øh, familien øh, Nielsen. Jeg skal, lige, jeg skal lige lave en krølle omkring det med familien, familienavnet. Men... Øh, Øh, og Claus Berntsen havde, havde sørget for at omtale karalysen for, øh, for Niels Gade, så øh, karalysen har, har en strygekvartet med, som han viser til Niels Og det er lige så meget for at, at, at fortælle øh, Gade, at øh, han ved noget om musikteori. Han kender noget til noget, og han, han ved noget om at sætte musik sammen osv. Så, øh. Så det har nok gjort indtryk, også selvom at der egentlig ikke skulle undervises i, i komposition. Han går så til, da han så kommer på konservatoriet, så, så har han teoriundervisning, og også hvor der bliver diskuteret så den kompositoriske problemstilling og Så, videre. så hvad kan man sige, en snært af noget kompositionsundervisning har der nok været alligevel, men det har været sådan, dækket ind under sådan mere, mere spidsfindige teoretiske øh, områder. Det, hovedsagen det var det at lære at spille violin. Inden jeg lige fortsætter med det med violinen og, øh, og, og stykket, som, som står deroppe, så jeg glemte jeg at sige, at øh, når, når det, da I så, da I så øh, portrætterne af Carlissens forældre, øh, Mange Stine og Niels, som vi nu husker godt efter, så stod der et, et forkert øh, efternavn nedenunder. Øh, jeg ville selvfølgelig have sagt det der. Øh, I det, at Carlissens øh, forældre jo hed Jørgensen. Og Carlissen... Øh, burde virkelig, han burde have heddet Karl øh, Jørgensen. Karl øh, August Jørgensen. Øhm. Tid for, til at slå igen, måske, måske, øh, det, øh, det, var sådan en branding hvis I, øh, årsag, men nej, det, du tænker på, det er, at, at han fik jo simpelthen, det var det, det var. Øh, og, og der, der var faktisk indført en forordning øh, fra, fra, øh, fra øh, kirkeministeriet om, at det der såkaldte patronymikon, altså at børnene bliver opkaldt efter deres fars fornavn, øh, at det skulle man se at afskaffe. På den måde ville man fastholde slægtsnavnene jo. Ikke? Altså, at man så, så kunne man identificere folk lettere også. Ikke? Det var sådan en begyndelsen på uniformeringen af, af vores øh, navne- og personlighedssystem øh, i Danmark. Uh, men det var så ikke slået igennem alle steder, og blandt andet ikke i, i, i Nørrelønse. Der synes præsten altså stadigvæk, at hvis, det var, hvis folk de gerne ville have deres børn opkaldt efter farens fornavn, så skulle de have lov til det, og sådan gik det for, for, um, uh, for, for Karl Nielsen. Um, uh, og så er der den krølle på endda, at, at uh, da um, uh, deres mor, Maren dør i 1897, og så øh, de er de jo så vendt tilbage til, fra USA og bor så på, på Fyn. Og da hun så dør, så øh, efter et par år, så flytter Niels maler, så flytter han over til den yngste søn, Valdemar, som på det her tidspunkt så bor i Brøndum ved Esbjerg, hvor han er, han er skolelærer. Og der dør han i 1915 og bliver begravet i Brøndum. Altså han bliver ikke begravet i noget søby øh, ved siden af øh, sin, sin hustru. Øh, Årsagerne til hvad skal man sige, den. den øh, diskussion. Den, de er faktisk de er ukendte. Øh, men sådan går det, og, og, og Niels Maler ligger begravet der. Og der har øh, Valdemar, og måske også Karl Nielsen, syntes, at det var sådan altså, noget det med navnene. Øh, fordi nu kommer han til at, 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 at blive stedt til hvile i samme gravsted som, som Valdemars egen familie, og der stod jo, de hedder jo altså Nielsen. Så hvad, hvad lavede så hans far der med efternavnet Jørgensen? Så de ikke bare sørger altså for, at han ikke bliver begravet ved siden af sin kone, men han får faktisk ikke engang sit eget navn med i i, øh, i, graven, fordi på gravstenen der står der Nils J. Nils J. Nielsen. Øh, så han øh, når så at sige, han har opkaldt sin egen børn efter sit eget fornavn, men han når i sin død at blive opkaldt efter sin egen, altså efter sin børns øh, slægtsnavn. Så øh, noget rod er det. Øhm, men Carl øh, Karl Linsen kommer jo så til København, som sagt, og går på konservatoriet der i, i tre år. Øh, og uddanner sig faktisk til at blive en rigtig fin violinist. Og det ved vi, fordi i 1889, der, øh, der konkurrerer han sig ind på en plads i det kongelige kapel som anden, øh, som anden violinist. Og, øh, og, han fortæller, han har fortalt i breve, hvad det var, han spillede, og det er, det er sådan et rigtig, det sådan et rigtig virtuos, virtuos stykke, han, han spillede. Og får pladsen, Um, foran øh, blandt andet en musiker, der hedder Julius Borup, som han senere bliver rigtig gode venner med, og som øh, også kommer i det kongelige kapel på et senere tidspunkt. Og som var en rigtig fin kammermusiker, så vi ved godt, hvad skal man sige, var for et niveau han ligesom var, øh, var op imod. Uh, og det bliver så jo i 16 år, der bliver det Karl øh, sige, faste indtægtskilde, det at han, han øh, arbejdede i det kongelige kapel. Men da han jo for længst begyndte at skrive selv, og hans sådan egentlige gennembrud, øh, det, øh, det er fra 1888, det er den såkaldte Lille Svide for Stryger. Kan det sådan kalde den nu altså øh, selv øh, bare for Svide for Stryger? Og, øh, øh, fordi det der med det Lille, det var noget, som øh, musikforholdet, der udgav hans, øh, hans stykke. Det kom, den kom først i Tyskland øh, på Peters... Øh, som, øhm, som, havde en filial i København, og derfor var der sådan en, et vist samarbejde mellem, mellem, København og så Leipzig, hvor det lå. Og de kaldte den altså for Kleine Zwiede für øhm, og det har altså holdt ved lige til øh, her for ganske få år siden, hvor så ligesom sådan, nej, nu, nu kalder vi det, som Karl selv kaldte den for, nemlig Zwiede for Stryger. Og, øhm, og det fik han, fordi han spillede om sommeren, det var altså inden han blev øh, violinist i det kongelige kapel, der havde, måtte han jo leve sådan øh, forhåndværende jobs, og øh, nogle af de, de gode faste jobs, han, han kunne få fat i, det var i Tivoli's Sommerorkester, altså det orkester, som oprindeligt H.C. Lumby ligesom havde øh, organiseret, øh, men som nu efter Lumbys død blev øh, dirigeret af øh, Balduin Dahl. Og Karl selv fortæller selv om, at, at han vidste godt, at hvis man skulle have et, øh, skulle have et stykke øh, opført der i Tivoli under ledelse af så, så, må det ikke være for svært. Altså, det må ikke være for, det må ikke være for, øh, for mange korte nodeværdier og sådan noget. Altså ikke noget hurtigere end en 8. del. Det var, sådan, det var hovedreglen. og det kom Karl Nielsen så med og viste ham den her, og fik det også antaget lige på stedet. Og så bliver det ganske vist, bliver det lige opførelsen bliver udskudt på grund af nogle forskellige Øh, praktiske omstændigheder, men så den 8. september øh, 1888, der opførte de det så, og det bliver en stor succes. Og øh, nu er det, det hører sådan med, at øh, Karl han var jo opvokset på landet. Han kendte det der folkemusikalske repertoire, spillemandsrepertoire rigtig godt, øh, men karakteristisk nok, så bruger han aldrig noget af den her spillemandsmusik i sin egen musik. Karl musik er ikke der, der, er ikke, der optræder ikke spillemandsmusik i, i, i hans musik, eller hvad skal man sige, sådan en folkelig musik. Det er, der kan godt være noget, som ligesom sådan har valsekarakterer og sådan, øh, men, øh, men det er, øh, det er, øh, i modsætning til mange af hans øh, samtidige øh, komponistkolleger i Europa, så, så laver han, han laver aldrig en, sådan en suite en over nogle folkesange eller folkeviser eller noget af den stil. Det er, men man kan måske alligevel godt undervejs sådan tænke, at det er måske sådan, han hvad skal man sige, havde drømt om, da han selv var spillemand. for eksempel så slutter han jo så slutter han jo med min fynske barndom, som så ganske vist først er skrevet, da han er 62, men der skriver han jo, at, at, nu vil han drage afsted og lære at spille dobbeltgreb og triller på sin violin, så han kan komme hjem – og få øh, hans mor og alle mulige andre til at le og græde over de her over de her stykker. Um, Og øh, på en måde så er øh, sviden for stryger, så er det måske spillemandens opfyldelse af, af den øh, ambition og den drøm om sådan, at øh, violinmusik kunne være noget helt andet end det, som han egentlig havde kendt som øh, som barn. Og øh, i kan lige høre et uddrag her fra intermezzoet. den består af tre, består af tre satser, og nu er det sådan, at en svite, det, det er som regel, der er det, en, der er det jo en, en, svite af dansesatser. Altså minuet og bourrée og allemande og hvad det nu hedder alle sammen. Sådan, det er jo sådan en barok øh, musikform. Men, øh, men Carl Hilsens, øh, Svite, den har ikke nogen af de der dansesatser. Den har et preludium, det er første satsen. Så har den en finale, det er tredje satsen. Og så har den det her mellemspil, ikke Intermezzo. Det er det er den måde han bygger sin sin svite sin op på. Det er, skal man sige, på den måde en meget ydmyg svite <laughs> i, uh, i så henseende. Men uh, det er det sandelig ikke, sådan i, i uh, det musikalske anlæg. Der er det der er det uh, uh, strålende, det er for strygeorkester kun for strygeorkester. Uh, og det er faktisk uh, lagt sådan til rette at det kan egentlig også spilles af et af en øhm, stryge kvintet. Altså øhm, jeg ja, egentlig også af en stryge kvartet øh, kan faktisk uh, spille det. Altså solistisk anlagt, men det er meningen det skal have lidt mere power. Uh, så derfor uh, det er oprindeligt skrevet for, uh, for orkester. Og det kan I lige, det kan I lige høre uh, det her uddrag, og det er sådan en det er faktisk en vals, som man måske godt kunne forestille sig at danse til, men det er altså en vals med, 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 med emalje og overliggende knastaksel og alle øh, øh, kompositoriske kunstfærdigheder. Det skal I lige høre. Og så videre, og så det blev en, en gevaldig succes for ham, det her. Øhm, det var sådan, at den 23-årige Karl Nielsen, der, han øh, sad jo selv i orkestret og var med til urefførelsen. Og, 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 og nu ved jeg jo godt, når man går til klassisk koncert, så skal jeg til koncert i morgen aften, så skal jeg huske det med, at det er ikke høfligt at, at klappe imellem satserne, for eksempel. Ikke? Men øh, det gjorde man, øh, og i hvert fald i Tivoli. Så, øh, så og man klappede så meget efter den her sats, at øh, man simpelthen fik en da capo, inden man gik videre. Øh, og øh, og, og efter, øh, efter stykket var færdigt, jamen, så blev Karli ligesom selvfølgelig kaldt frem, og han øh, måtte bukke for publikum øh, osv. Så, videre. så øh, man skal huske, at øh, i det der sådan relativt begrænsede musikmiljø, som København havde, øh, der fra efter år 1888, da alle, som ligesom interesserede sig for klassisk musik og øh, orkestermusik og så videre. jamen, de vidste godt nu, at nu var der en, der hed Carl Nielsen. Det var, man vidste jo ikke, hvad det så ligesom kunne blive til eller sådan, men, men øh, man var jo lidt imponeret over det her stykke, det fik også sådan ganske korte, men, men fine anmeldelser i, øh, i aviserne. Men øh, øh, så på den måde, der, øh, der havde han altså nu så ligesom øh, placeret sig i det musikalske, øh, det musikalske miljø i København, og så jo så, som sagt, året efter, kommer han ind i det kongelige og det vil sige, at hans netværk, ikke? Altså, hans musikalske netværk, det, det voksede betragteligt. Og øh, det betyder sådan noget med, at, at så havde han en pludselig kolleger, som kunne begynde at spille hans musik, ikke? Og øh, de kunne lave nogle øh, soveræer sammen, og øh, han deltog i kammermusik, osv., osv. Sådan, så øh, voksede det derfra. I... Øhm 1890, altså han, han har også været ambitiøs, øh, fordi øh, allerede året efter, øh, eller inden udløbet af det første sæson, han, han spillede det Kongelige Kapel, der øh, søger han om et rejselegat, det såkaldte Ankerske Legat, øh, som var hvor det var meningen, at han egentlig skulle være væk i et år. Og, øh, Uh, og det er måske sådan lige, altså, uh, det, det svarer jo sådan til, at man får et job, og så søger man stort set om overlov uh, med det samme. Men han var så heldig, at i det netværk, han havde, der var også det uh, kongelige kapels kapellmester, Johan Svensen, den norske dirigent og komponist i øvrigt, Johan Svensen. Han havde et rigtig godt øje til Karl Han var imponeret over ham. Og, uh, og det siger også noget om om uh, Nielsens uh, musikermæssige færdigheder. Fordi havde han nu været en, hvad skal man sige, en, en halvskaldet uh, violinist, som... Uh, skulle have repeteret tingene mere end, mere end én gang, øh, så, så, så øh, har kapelmester så heller ikke så meget hvad skal man sige, tålmodighed med, med sådan en ung øh, musiker. Men, øh, men, der var noget, som ligesom tændte øh, Johan Svendsens interesse. Så da Karl Lidsen kommer og siger, at øh, nu har han faktisk fået det ankerske legat, om han så kan få overlov i et år, så får han det. Så kan næsten øh, allerede efter et års ansættelse i det kapel, der øh, tager han på sin første store øh, internationale rejse, som bringer ham til, til Tyskland, Berlin, Leipzig og Dresden, som var de store musikbyer på det tidspunkt. Øh, og så skal vi have fundet ud af, hvad det så egentlig var, som trak ham til Frankrig øh, øh, straks efter nytåret 91. Fordi øh, i hvert fald så rejser han til Paris. Der kan have været flere årsager til det. Øh, for det første så var det sådan at Paris var måske nok i sin samtid ikke så fantastisk kendt for sin, hvad kan man sige, for sin spændende musik. Altså Dupuis var ikke noget stort navn i, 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 i Danmark på det, på det tidspunkt. Der var nogle af operakomponisterne, som var kendte, Gounod begribeligvis, og saint saëns var måske også sådan relativt kendt, men, men ikke nok til at, at det var der man drog hen. Men der kunne have været noget med måske at lære nogle musikere at kende, fordi franske musikere var meget øh, anerkendte. Og, og, og hele den, den franske instrumentale skole var, var også hvis man siger, i, i, i høj, øh, højt Um, øhm, Men så var det måske også det, at der var andre danske forfattere og kunstnere, som drog til Paris. Øh, det var sådan ligesom et, et af, af de danske kunstneriske kolonier i, øh, i udlandet. Øh, og i hvert fald så er det dem, han rager øh, ind i. Øjeblikket, at han kommer til, til Paris. De kunstnerne, det var i Vilumsen blandt andet, og så var der altså også en, en relativt ukendt uh, ung billedhuggerinde, anne Marie Brodersen, som han forelskede sig i stormene over hals og hoved, uh, og de gifter sig efter halvanden måneds tid.